En forsøgsordning i folkekirken gør det muligt for brudepar at blive kirkelig viet uden for kirkens hvide vægge. Nu kommer fuglene igen, og lyset vælter pludselig ind. Vi har fulgt to par, som har bedt om godt vejr og en præst til at vie dem under åben himmel. Se, hvordan det går i næste afsnit af Folkets Kirke.